Velkommen til Spanien med Hippo. Hippo i Andalusien. Uno, dos, tres, Málaga. Vi er i Spanien! I Hello Hollis courtesy bus og venter på, at vi skal afsted over hen vores bil. Det bliver spændende, hvad vi får. Vi ved det ikke helt endnu. Vi håber på en mokke. Det er fint med en mokke. Jeg gider bare ikke en kaktus. Nå. Måske får vi en kaktus, måske får vi en mokke. Metal Blue. Metal Blue, kom med. Yes, lad os se, hvad vi har fået. Yeah, okay. Der er forskellige biler her. Der er sådan nogle små røde racer, det kunne også være lækkert. Kunne du se os tre i den der? Jeg tror ikke, at vi kan være der. Skal vi prøve at trykke på The Magic Button? Prøv at trykke på den. Det var den! Hva? Ej, det synes jeg, det er lækkert. Tequila. Tequila? Bum. Nu kommer Jespers signature. Wow! Nej. Det var det. Og du kunne, der er ingen, prøv at lukke øjnene alle sammen. Og så nyt, også jer tre. Luk øjnene. Wow! Hvem var det? Det er Jesper. Så er noget igen. Wow! Hvad laver I? Vi køber en skjort, som mig og Jesper kan matche moden. Oh! Og det er vigtigt, det er ikke så meget motivet, det er vigtigt stoffet, altså tin. Det her, det kan man sagtens vente til. Donnerdon. Donnerdon. På tur. Det skal vi have. Det skal vi have. Nu går vi bare shoppe.